Du lytter til Griseriet, hvor vi inviterer gæster i studiet til en god debat om faglige udfordringer og deler know-how til staldgangen. Din vært er Henrik Balleby. Jeg vil gerne have lov til at byde jer alle sammen velkommen til dagens podcast, som omhandler diagnostik på dødfødte grise. I studiet har jeg taget Michael Albin og Svend Haugegaard med, og lige for at I kan få en fornemmelse af, hvem de herrer de er, så vil jeg gerne lige bede jer om at præsentere jer ganske kort. Ja, tak. Jeg hedder Svend Haugegaard og er til dagligt dyrlæge op på Laboratoriet for Svinesygdomme i Kjellerup. Og der laver vi diagnostik primært på grise, og fosterdiagnostik og herunder diagnostik på dødfødte, det er en stor del af vores hverdag. Ja, jeg er Michael Albin. Jeg er uddannet dyrlæge og arbejder ved SEVA som veterinær service manager. Jeg har uddannelsen i fagdyrlæge, svinesundhed og management. Tak. Når nu laboratoriet modtager en sending dødfødte grise, kan man så altid være sikker på, at de er dødfødte, eller kan man være sikker på, at de sådan har en kvalitet, der er værd at undersøge? Kvaliteten af de grise, vi får ind, det er meget svingende, og man kan sige, at nu mere rådden dyrene er, nu mindre kan vi se på dem, men vi kan altid se et eller andet. Og det der med, om de er dødfødte eller ej, det er jo en af de ting, vi undersøger, fordi at en gris, der er levende født, den vil jo altid have trukket vejret, og det er tydeligt at se, om der er luft i lungerne. Hvad forventer du af et godt materiale, der bliver indsendt? Hvor mange grise skal der for eksempel være med, og hvordan vil du gerne have fortalt, hvor de kommer fra, og hvilke sør de er opsamlet fra? En af de allervigtigste ting, det er, at det materiale, vi får, det er repræsentativt for det problem, der er ude i besætningen. Hvis der er få dødfødte fra, altså per kuld, så vil vi selvfølgelig gerne have grise ind fra flere kuld. Og i det hele taget vil vi altid gerne have fra flere kuld, fordi der kan godt være et problem hos en så, og det vi jo går efter, det er besætningsproblemer. Vi er sådan for at sige det lidt firkantet, ret ligeglade med problemer hos en enkelt så, men vi vil gerne prøve at gøre rede for, hvad er besætningsproblemet. Så minimum grise fra tre forskellige søer, og så er det selvfølgelig vigtigt, at det er mærket, hvilke grise, der kommer fra hvilken så. Fordi når vi går videre med vores undersøgelser, specielt agensdiagnostikken, så vælger vi jo grise ud, så vi typisk går videre med tre grise. Og det er jo ikke fordi, at vi synes, at tre grise er fyldestgørende, men det er også sådan et økonomisk hensyn, at hvis vi undersøger alle grisene for alting, så bliver sådan en undersøgelse alt for dyr. Så altså minimum grise fra tre forskellige søer, og så meget gerne mærket op, hvilke grise, der kommer fra hvilken så. Når jeg får en henvendelse fra dyrlægen, så siger jeg faktisk det samme som dig, Svend. Det, som jeg tilføjer, det er, at jeg ønsker jo at sænke antallet af dødfødte, og det er derfor, at dyrlægen ringer til mig og diskuterer det her. Og så det, vi gør, det er, at jeg siger, tag tre repræsentative søer i et ugehold, og nogle gange ugen efter igen, hvis de kan tage fra næste ugehold, tre søer. Udfordringen der er, at så har de jo så seks kuld, alle dødfødte indsamlet, men det er den første uge bliver frosset ned, og det er ikke så heldigt for at kan udføre histologi. Men for at lave PCR og undersøge forskellige agens, der kan det jo stadigvæk godt bruges materiale, hvis det er frosset ned. Så jeg plejer at sige, kør det frisk ned til Svend. Altså som patolog, så kan vi jo rigtig godt lide friske grise. Altså frosne eller grise, der har været frosset, de kan bruges, men vi mister ligesom nuancen. Og specielt, som du selv siger, med histopatologi, der er der også nogle detaljer der går tabt. Men er det materiale, man har, så er det langt bedre end ingenting. Og finde den med at
altså nogen bor tæt på os, og nogen bor langt fra os, og dem, der bor langt fra os, de sender jo materialet. Og man kan jo gøre det, at man fryser ned den ene uge, og så bruger de frosne grise som køleelementer til næste uges indsendelse. Jeg kunne godt tænke mig at høre jeres syn på, hvornår man skal indsende materiale og er dødfødte grise. Er det på basis af klinik, eller er det på basis af reproduktionsdata? Er det, vi ved jo alle, at dødfødte grise forekommer i alle besætninger i et meget varierende niveau fra besætning til besætning. Nogle opfatter det som et stort problem, og andre synes, at det er den største opgave, det er at holde liv i dem, der nu kan trække vejret. Michael, hvad siger du? Hvornår vil du indsende dødfødte grise, og på hvilket grundlag? Det er jo dyrlægen og landmanden, der først bliver enige om de har et problem. Bliver jeg spurgt til, hvad jeg vil anbefale, at de har fokus på, så er der nogle gamle tommelfingerregler, som den ene handler om stenfostre, og den hedder, at der må maks være 2% af totalfødte, og er totalfødte 20 styk, så må vi maks have 0,4 stenfoster per kul. Og det er et tal, som er svært at komme under, men er man oppe at have over 0,4, ja, så er det værd at tælle op og se, hvad antal har man i virkeligheden per faring af stenfoster, og bruge det som en rettesnor, er det værd at sende ind. Jeg ved, du har en tommelfingerregel mere, Svend. Altså, det er en gammel tommelfingerregel, som siger, at hvis man har mere end 7% af kuldene, som har mindre end 7 grise, så skal man være opmærksom på, at man specielt har mistanke til parvo. Den er lavet en gang, hvor kuldstørrelsen var meget mindre, så i dag skal vi måske sige 7% af kuldene, der er mindre end 12 grise. Men med hensyn til det der, hvornår skal man sende ind, så vil jeg sige, at jeg synes, det er rigtig vigtigt, at diagnostikken starter ud i besætningen. Dyrlægen og landmanden skal prøve at identificere problemet. Hvordan de så gør det, vil være individuelt, men til dødfødte og mumificerede, altså stenfoster, fordele det på kuldnumre, og også se, om er der nogle oplagte ting med hensyn til stressende forhold for forsøgerne, som kan måske forklare det her problem. Det kan være klimatiske forhold, varme, fodring. Fordi rigtig, rigtig mange reproduktionsproblemer skyldes jo ikke infektiøse agens, men skyldes det, som vi kalder managementfaktorer ude i besætningerne. Og jeg synes, inden man offrer en 5-6.000 kroner på os, vi vil selvfølgelig gerne tjene pengene, det er ikke det, så bør man ligesom gennemgå de ting, der kan være ude i besætningen først. En generel opfattelse af, hvordan man registrerer stenforster ude i besætningen, det er, at man tæller dem, man vurderer, der har været levedygtig, altså der har været fuldborn. Dem vil jeg godt opponere lidt på, og så sige, til nu også dem med, hvor at de ikke kunne have været levedygtige. Fordi der er jo nogle foster, som dør i nogle få dage nogle gange inden. Få dem alle talt med, også selvom man synes, de måske er ved at blive lidt bløde i, der har været døde på dage. Tæl dem alle med, så få det reelle tal. Så kommer der også noget nogle gange til overfladen. Altså faren ved det at begynde at tælle, det er jo, at når man begynder at undersøge efterbyrden for stenfoster, så vil den automatisk stige. Simpelthen fordi man finder dem, der er. Ja, og det er jo sådan, som stenforskerne giver dem en rubrik, så det er noget, man altid tæller. Det vil jeg meget gerne opfordre til, at det er en standard ting, at man altid registrerer antallet af stenforskere. Det er en rigtig god idé, fordi hvis man gør det, så kan man jo også opdage, når der kommer en stigning. Svend, når du nu har fået de her dødfødte grise ind på bordet, hvad er det så specielt, du kigger efter? Vi starter jo altid med at lave en obduktion, og dødfødte grise, der er jo ikke så meget, vi kan se. Altså, vi måler dem, fordi at længden af en gris, den fortæller, hvor gammel den er. Og det er jo en vigtig information. Og specielt, hvis de dødfødte grise
er af forskellig alder, så siger det også noget om, hvilke muligheder vi har, altså hvilke mistanker vi bør have for eventuelt et infektiøst agens. Men det er meget få ting, man i virkeligheden kan se patologisk på sådan en dødfødt gris. Så derfor bruger vi også rigtig meget at sende det til histopatologi. Det vil sige, at man udtager vævstykker forskellige steder fra fostret, og så fixerer man det i formalin og får kigget på det i mikroskop med nogle specielle farvninger. Og efter vi startede på det, så har vi faktisk fået meget større succesrate med at ligesom blive klar over, hvad de her grise, de kan fejle. Derudover så handler fosterdiagnostik og diagnostik af dødfødt rigtig meget om at påvise agens, altså forskellige bakterier og virus, som kan være involveret. Og der kan vi nævne, vi undersøger for den gruppe af bakterier, der hedder leptospira. Det gør vi ved at få lavet noget, en histologisk teknik på nyrevæv. Så undersøger vi for PCV2-virus. Det gør vi på hjerterne, også en histologisk teknik. Så undersøger vi for PAV. Det er en PCR-teknik, hvor vi bruger levervæv. Og så klamydia har jo også været meget hot emne. Vi ser ikke så meget klamydia mere, som vi gjorde for et par år siden. Det undersøger vi ikke direkte for, men den histopatologiske undersøgelse, den fortæller os, om det er en mistanke, og hvis det er en mistanke, det er det, hvis vi ser betændelse i efterbyrden, eller vi ser lungebetændelse, eller i sjældne tilfælde leverbetændelse, så går vi videre og undersøger specifikt for klamydia. Nu nævnte du en PCR-undersøgelse. Kan du lige prøve at sætte det danske ord på en PCR-undersøgelse? Det kan jeg desværre ikke, fordi at jeg kan kun en engelsk oversættelse. Jeg mener, at det er en forkortelse af polymerase chain reaction, og det er simpelthen en metode, hvor man går ind og opformerer en specifik DNA-stump. Man opformerer den eksponentielt, og på et eller andet tidspunkt, så er der så meget af den, så man kan måle den. Og så kan man se, hvilke agens man har med at gøre, ikke også? Altså. Når man laver diagnostik, så kan man generelt sige, at man kan stille åbne spørgsmål eller lukkede spørgsmål, hvor PCR, det er en teknik, hvor du stiller et meget lukket spørgsmål. Du spørger, er det lige præcis det her agens eller ikke, så du får bare et ja-nej-svar. Ja, der er det sådan mere med histologien, der det er mere et åbent spørgsmål, ikke også? Fordi der kan det afhænge af, hvad du sådan set ser i snittet om det er virus eller bakterier, eller hvilket agens det nu kunne være. Præcis, altså der kan man sige, at man spørger, hvad er det? Og så får man svar på alting, hvad man kan se. Svend, hvilke agens, virus og bakterier er det, du jagter, når du har fået sådan noget materiale på bordet? Vi har, altså, vi har selvfølgelig altid udgangspunkt i obduktionen og indsenders ønske om forskellige specifikke agens. Men kort fortalt, så er det parvovirus, leptospira, PCV2, PRS og så klamydia. Det er de agens, altså agens forskellige bakterier og virus, som vi jagter. Der har vi jo haft en case sammen, Svend, med beta-hemolytiske streptokokker. Det er rigtigt. Hvad tænker du om den case? Ja, det er godt, du siger det, Michael, fordi at det er en ting, vi nemt glemmer, det her med, at vi laver selvfølgelig også en bakteriologisk undersøgelse, altså en dyrkning, og der er beta-hemolytiske streptokokker, det er den mest almindelige fundne bakterie. Det, der er med bakteriologi og fostre, det er, at der vil jo altid være bakterier i de der fostre, fordi de er mere eller mindre rådne. Så derfor har vi også, altså derfor holder vi altid vores bakteriologiske undersøgelse op imod den histopatologiske, altså der, hvor du kigger mikroskopisk ind i vævet, fordi at histopatologerne, de kan se, om bakterierne har været led i en infektion, eller om de bare er en forurening. Ja, så det du ønsker, det er jo faktisk, når I finder beta-hemolytiske streptokokker, så er det jo faktisk, og kan finde det og genfinde det i lungevæv,
kan genfinde de her kokker i lungevævet, og så sige, jamen det er faktisk sandsynligt, de har slået det her foster ihjel, inden det blev født. Det er rigtigt, og det, som man kan mistænke, det er, at du har en enkeltdyrs diagnose, når du finder de her bakterier. Men i den der case, du henviser til, der havde vi jo faktisk fundet det i to forskellige fostersager med et halvt års mellemrum, og samtidig har vi i den samme besætning fundet det i det, som vi kalder en USK-reprundersøgelse, hvor man får indsendt børmateriale fra slagteriet. Så i den der case, du nævner, der har vi jo faktisk tre fund inden for det samme år med præcis den samme bakterie. Ja, og i det børmateriale, der var jo også beta-hemolytiske streptokokker, og det er jo interessant, fordi når man kigger på humant, så kan menneskefostre, de kan jo være født med beta-hemolytiske streptokokker, som de er inficeret med i livmoderen. Ja, det er spændende, og hele det her område med den bakteriologiske undersøgelse af fostrene og betydning af det, det er et område, hvor jeg virkelig gerne vil have noget mere indsigt og forståelse. Vi må bare, hvad kan man sige, når vi finder en bakterie, og når vi ud af den histopatologiske undersøgelse kan se, at det er en infektion, så må vi tage det for gode varer. Men forstå det gør jeg ikke 100%. Men hvad finder I generelt i jeres undersøgelser? Vi må med skam erkende, at i 75% af sagerne, der finder vi ikke noget infektiøs agens. Og det kan selvfølgelig være, fordi vi er for dårlige til at lede efter det, men jeg tror mere, det er fordi, at årsagen ikke er infektiøs. De sidste 25%, der er halvdelen af vores fund, det er parvo, og så har vi ganske få procent på PCV2 og leptospirose og en lille bitte smule klamydia. Men altså parvo og så PRS skal vi jo også nævne, det er nok de to hyppigste fund. Jeg finder parvo ret interessant, hvis man kan bruge den som eksempel på noget, som jeg kigger på, når svaret det kommer fra jer, så er jeg meget interesseret i størrelsen på fosterne. Det kan man sige med et engelsk ord, der hedder crown rump. Den størrelse beskriver jo, hvornår i drægtigheden fosteret er død. Og ved PPV og ved også andre virusinfektioner, der er det jo sådan, at det vil være forskellige størrelse stenfoster, man finder på grund af den langsomme smitte fra foster til foster i børn. Det er jo netop rigtigt, hvad du siger. Det er ret sjovt, at et foster det vokser præcis lige langt om dagen fra dag 22 og frem til det biver født. Så ved at måle fosterets længde, så kan vi ret præcist regne ud, hvornår er det dødt. Og der ved vi jo blandt andet med parvoinfektioner, der løber fra foster til foster, at det slår et foster ihjel hver 14. dag, mens infektionen går på, og derfor vil de være de der 2-3 cm forskellige i størrelsen. I den gamle lærebog, der står jo, at stenfoster, det er noget, vi finder op til 17 mm i længden. Men der mener du, at dyrlægeren, landmanden, skal til at have øjnene op for en anden størrelse. Kan du lige kommentere? Ja, altså hvis man læser i lærebøgerne, så siger den, at søerne eller gylden inficeres med parvo, og det er fuldstændig uden symptomer for selve soen, men går den over i bøgerne og inficerer fostrene, så vil fostrene dø og blive absorberet, hvis de er under dag 35. Hvis de er mellem dag 35 og dag 70, så vil de dø og blive mumificeret, det vil sige, at de tørrer ind, men de vil beholde deres længde. Men det vi oplever på laboratoriet, det er, at vi ser rigtig mange fostre, som er større end det, altså helt op til 25 cm, som også er mere eller mindre mumificeret, og hvor vi finder parvovirus i også. Så landmanden og dyrlægen skal faktisk have fokus på også at kigge efter større fostre ved faringen, som er delvis mumificeret, som hvor det også kan være PPV, der er årsagen, eller PCV2. Ja. Den anden dag, der gennemgik jeg lige de sidste 16 sager, vi har haft med parvovirus, og det viste sig, at i de 16 sager, i halvdelen af sagerne, der var hovedparten af fostrene mere end 17 cm. Og i to af dem, der var der udelukkende fostre
over 17 cm. Så man skal bestemt ikke udelukke, at det er parvovirus, der er årsagen, bare fordi, at man finder store fostre. Jeg tænker jo, at årsagen skyldes, at det er de nye PPV1 genotype 2 varianter, vi har konstateret ved sekvensanalyse, at det er de typer, de nye genotype 2 varianter af PPV, som er mere virulente, og dermed også kan smitte fosteren i en ældre alder end i børn. Det er en god teori. Vi ved det jo ikke, men der er jo et andet interessant observation, hvis man kigger tilbage i årene, altså før 2015, der fandt vi parvo i cirka 3-4% af de sager, vi fik sendt ind, og nu finder vi det i et eller andet sted mellem 12-15%. Så hvis den nye genotyp, og vi ved jo, at vi har haft et genotypeskift i Danmark, og hvis den nye genotype er mere virulent, hvad jeg tror, den er, så vil det kunne forklare dels den der øgede forekomst, men også det, at fostrene måske ikke... Altså fostrene bliver jo i stand til at lave et immunforsvar på omkring dag 70. Og det, man siger, det er, at når de kan lave et immunforsvar, så vil de ikke dø af parvo. Men hvis nu den parvovirus er mere aggressiv end den gamle, så er det måske en sandhed med modifikationer. Og selvfølgelig vil nogen af dem overleve, men andre vil dø. Ja. Og der er det jo interessant med de foster, som når, og fra de bliver smittet af parvovirus i børn, til at de dør eller overlever. Der kan de jo nå at danne, fordi de er immunekompetente, så kan de jo nå at danne nogle antistoffer i form af IgG, og dem måler I jo på i lungevæsken. Det er rigtigt. Vi tager væsken fra lunge eller fra brysthulen, og så måler vi proteiner. I gamle dage, der havde vi mulighed for at få målet IgG direkte. Nu har vi sådan en lidt mere grovkornet metode, hvor vi siger, at totalprotein minus albumin, det er det samme som globulin. Og det er et udtryk for fosterets antistofniveau. Og antistoffer, de kommer ikke via blodet fra såen over til foster, så hvis du finder antistoffer i et foster, så har fosteret lavet det selv, og det vil sige med meget, meget stor sandsynlighed være udsat for en infektion. Og hvad finder I ved PPV i antistoffer? I cirka 40% af de sager, hvor vi har fundet PPV, der har vi øget, så har vi forhøjet antistofniveau. Og det er jo tegn på, at de lever et stykke tid, inden de dør. Men det betyder jo også, at der vil være nogle foster, der bliver født med PPV-virus. Hvad tænker du, det betyder for et nyfødt gris? Det er faktisk lidt usikker på, fordi at vi kender fra andre virus, som grise fødes med PRS og PCV2, at det har en påvirkning af fosters, hvad kan man sige, livskraft de første levedøgn. Og jeg ved det ikke med parvo, men jeg vil tro, at det også har en betydning. Det vil undre mig meget, hvis det ikke havde. Ja, en nedsat beskyttelse over for andre sygdomme, kunne man forestille sig. Immunsupprimerende. Ja. Må parvo virke, hvis et foster bliver født med parvo? Men det er umiddelbart ikke noget, vi vil kunne se på fosteret jo. Formentlig ikke, nej. Altså det er jo nok det, som man kan kalde en subklinisk effekt. Svend, kommer det bag på dig, at man kan finde PPV-virus i indsendt materiale for vaccinerede besætninger? Jeg tænker lidt, der var jo dybest set ikke nogen grund til at vaccinere det er jo mod PPV, hvis det var sådan, at det bare var i nogle besætninger. Altså, hvis man ikke finder det, så er der jo ikke nogen grund til at vaccinere, eller hvad? Ja, det er et vanskeligt spørgsmål, synes jeg. Men altså, vi regner med, at parvovirus er vidt udbredt. Og så kan man sige, jamen hvis det er vidt udbredt, er poltene så ikke inficeret inden løbning, og hvis de er det, så behøver man jo ikke vaccinere dem. Men det kan man bare ikke være sikker på. Så jeg ser vaccination som en eller anden forsikring. Ja, og det passer rigtig godt, hvad du siger med polten, at vi er nødt til at have dem vaccineret to gange. Og det er jo fordi, jeg har nogle eksempler på, hvor parvovirusen den har været meget tydelig ved førstelægs
kuldene, hvor at vi finder rigtig mange stenfoster, op til 2-3 stenfoster i gennemsnit per gyldekuld. Så det er helt klart en rigtig vigtig forsikring. Det vil jo nok være en af de vacciner, man helst ikke ville slippe, fordi konsekvensen ved et udbrud jo vil være 3 måneder med stenfoster og stenfoster og stenfoster. Ja, og hvis vi kigger på Flemming Thorups undersøgelse, hvor vi engang kiggede på, hvor de engang kiggede på udbredelsen af parvovirus i danske svinebesætninger, så var det jo 90%, hvor man fandt, at det var til stede. Så den er naturligt forekommende i sobesætninger i verden og i Danmark. Nu har I været godt rundt om PPV og stenfoster. Er der ikke andre ting, der kan give stenfoster end PPV? Altså uanset hvad der slår et foster ihjel, som ikke betinger en rådenskab i livmoderen, der vil fosteret blive et stenfoster. Og rent klinisk eller patologisk, der er det faktisk umuligt at se forskel på et PCV2-abort og en power-abort. Og vi har også haft eksempler, hvor vi blev snydt, hvor det viste sig at være PRS, selvom det fuldstændig lignede en PAVO-sag. Svend, du nævnte abort. Og er det aborter, du ser? Eller hvad? Fordi PCV2 og PPV kan give abort, men min opfattelse er, det meget sjældent. Du har fuldstændig ret, og det er nok min fejl. Jeg bruger ordene lidt i flæng, men det er fosterdød, vi ser, og i yderste konsekvens skal det jo give en abort, men det er meget, meget sjældent. Svend, nu finder I ikke noget agens direkte bakterie eller virus i 3 ud af 4 af de indsendelser, der er. Kan du forklare mig, hvorfor at det så stadigvæk er vigtigt at sende det ind? Du har været inde på mange af områderne, fordi det kan være svært at skelne, men hvad er... Hvad er din opfattelse af det? Altså fosterdød skyldes jo mange forskellige ting, og hvis der ikke er noget agens, så er det også godt, at vi ikke finder det. Og hvis man får et negativt svar tilbage, så kan man jo bruge det som anledning for at gå sin managementforhold ekstra meget efter. Andre gange, så vil vi kunne sige sådan noget som, at fostrene har tegn på manglende ernæring, hvilket også kan være en medvirkende årsag, og det skyldes ikke primært infektioner, men begrundet i andre ting. Det vi også kan se nogle gange, det er, at vi kan se, hvornår er fosteret død i forhold til faringstidspunktet, og hvis nu for eksempel man har et problem med forhalet faring og udbesætning, så vil vi opleve, at fosterne er død under faring, og det vil vi kunne se. Og så vil man kunne bruge det som et hint. Er der andre ting, du kunne, når for eksempel vi får det her svar med, at de er døde mere end 24 timer før faring, men umiddelbart inden faring, hvad betyder det? Altså det der med de 24 timer, det er jo ikke en skarp grænse, men et eller andet grænse skal man sætte. Og jeg vil mene, hvis vi ser sådan et foster har ensfarvede organer, så er det, vi siger, så har det været dødt i mere end et døgn. Og så kan man sige, så har det jo ikke primært noget med faringen at gøre, men der er et eller andet, der har slået det her foster ihjel, før solen er begyndt at fare. Om det så er infektioner eller sådan noget som manglende ernæring. Og det kan jo skyldes den store kuldstørrelse, som vi ser blandt andet. Og jeg tænker også, at i den forbindelse er IgG interessant, for den indikerer jo, om der har været et agens, men vi bare ikke har fundet det. Det er rigtigt. Hvis vi har en positiv eller en forhøjet IgG, så er det en indikation på, at vi har haft en infektion. Det, der er problemet, det er, hvis vi ikke har en forhøjet IgG, så er det ikke det samme som at sige, at der ikke har været en infektion. Fordi det tager 14 dage at lave antistoffer, og hvis infektionen har været inden for det område der, så vil den være negativ, selvom der har været infektion. Tak skal I have. Jeg vil lige her til slut afrunde seancen med
nogle af de ting, som vi har været inde på her, her mener vi har været rigtig godt rundt om emnet, dødfødte og stenfostre. Vi har været inde på, eller I har været inde på PPV, PCV2, BAS, streptokokker, klamydier, leptospirose, og ikke mindst, hvordan man rent praktisk får indsendt materiale, og hvad de bliver undersøgt for, når de kommer på laboratoriet. Og det er vigtigt at vide, hvorfor vi skal indsende materiale til laboratoriet, på trods af, at 3 ud af 4 ikke kommer med et direkte konklusivt svar, som gør, at vi enten kan sætte en vaccination eller en antibiotikabehandling i værk. Jeg vil gerne have lov til at sige mange tak til jer begge to. Ja, selv tak. For en underholdende halv time her. Tak skal I have. Lyt til Griseriet, følg Seva Gris på Facebook, eller kig forbi vores hjemmeside seva.dk. Så er du altid en grisetryne foran.